Hej og velkommen til Fitness Fredag. Jeg skal lige være færdig med at spise mine skyer. Det er meget vigtigt at spise skyer, når man træner. Lige så hårdt som mig, fordi rigtig mange proteiner i. Så bliver man meget stærk. Ligesom mig. I dag har jeg 2 nye træningsredskaber, jeg gerne vil introducere jer for. Det er nogle, jeg selv har været med til at producere til TV. Og dem kan man jo selvfølgelig købe på TV-shop. Den første, den er lidt svær, men det er sådan en satan her. Nej, det sagde du ikke. Nej, det gjorde jeg ikke. Men jeg kalder den ham den svære, fordi den er lidt svær. Man skal passe på, at man ikke får fingrene i klemme her og sådan noget, når man bruger den. Jeg skal demonstrere den for jer lige om lidt. Rigtig god til at træne biceps og triceps og mave og hele kroppen. Ja, det var ham den svære. Og så har jeg den her ab-træneren, mavemuskler, træner abs. Skal jeg også vise jer. Den er lavet i Danmark, så jeg ved ikke hvorfor jeg sidder der. Der er 3 forskellige niveauer, så man kan holde forskelligt. Jeg viser det. Jeg sætter noget musik i gang, og så skal jeg ellers i gang med at træne. Så jeg håber, at I er klar. Jeg skal lige have noget med at skyde. Det er rigtig vigtigt. Det var så rart. Øjeblik. Er I klar? Yes. Er vi klar? På gulvet? Klar? Skal vi lige have nogle svære klar? Stiller mig sådan her. Fødderne i her. Det er vigtigt, at man stiller rigtig godt med numsen. Og så laver man ellers bare sådan nogle små ryg. Det giver rigtig godt. Ja, hvor er det rart. Jeg kan faktisk gøre det. Sådan her forfra, ser sådan her ud. Også nogle lange træk. Og får man også trænet ryggen og lægmusklerne. Først, hvordan den ser ud bagfra, og hvordan man gør sådan her. Når man er også med ryg. Sådan. Jeg kan også lægge sig ned på gulvet. Så har man stadig fødderne i her. Lægger sig ned, og så træner man maven og prøver at hive. Sådan op og ned. Sådan. Den er rigtig god. Den er super god. Yes. Så må vi lige have skyer. Det er så vigtigt. Det er rart. Så er det op, træner mavemuskler. Vi lægger os ned igen. Finder sit niveau. 1, 2 eller 3. Jeg tager også selvfølgelig det svære. Det lille hul. Viser det. Lægger sig ned. Så skal man have numsen her. Jeg tager det svære hul, jeg holder her. De andre ikke er så gode. Det ved jeg, hvor mange der er. Jeg tager selvfølgelig den lette. Indtil I bliver lige så god som mig. Så er jeg bare at lægge sig og sådan. Mave. Højninger her. Så det er rigtig godt. Den er også rigtig god. Den er også rigtig god. Så. Ja. Det var dagens træning. Og man skal selvfølgelig bare gentage de her øvelser 10 gange, 30 gange, så får man sådan en lækker, dejlig krop som mig. Jeg ønsker jer en god fredag, og pas godt på jer selv, og alt det der. Så ja, så vi ses næste fredag. Hej hej!